Hej, nu skal vi til at smage kakao. Og det er 2 forskellige slags vi skal smage. Først den ene her, kakaodrik hedder den. Kakaodrik BKI. Og det er sådan en rigtig dejlig flydende en. Og så Chocohot fra Nestle med creamy. Ja. Der er sådan lidt klumper i, men jeg tror det smager godt alligevel. Dejlig hvid overflade her. Dem skal vi smage. Og så bedømmer jeg den fra 1 til 10. Så skal vi ikke bare gå i gang? Hvad med at vi starter med den her. Ja, den starter vi med. Ja, vi gør. Ja, det smager jo godt. Jeg tror jeg vil give den 8. Og det var den her. Den er helt tamt. Og det til den der hot eller Chocohot creamy. Det prøver vi. Det var den der. Den var ikke så god. Så kan jeg drikke resten. Det var det der skum, der jeg ikke kunne lide. Jeg tror, jeg giver den 6. Ja, den får 6. Og det var den her. Den her, den får 6. Og den her, den får 8. Så den her, den vinder. Og den kan købes i Fakta og sådan noget. Mange butikker kan den købes i. Fakta, Netto, dem. Ja. BKI, varm kakaodrik. Ja. Ses.